Vi har valgt Titusbrevet, fordi at da vi læste nogle af de forskellige bøger, som er i Bibelen, synes vi, at det var det mest logiske at vælge. Titusbrevet er skrevet af Paulus til Titus. Titus opholder sig på Kreta, hvor han er kirkeleder. Paulus er født cirka 10 år efter Kristus og er død cirka 64 år efter Kristus. Han er også kendt som hedningeapostlene, og ham og Simon Peter var de mest betydningsfulde missionærer i kirkens tidlige historie. I modsætning til de 12 apostle kendte Paulus ikke Jesus. Han studerede i Jerusalem under Rabbi Gamaliel, velkendt fra andre kilder fra Paulus tid. Han var en af alle tidens største skriftkloge. Han forsørgede sig selv under sine rejser, når han prædikede ved at arbejde som teltmager. Han blev døbt i Damaskus, og Paulus var født i Taurus i Kilikien i Lille Asien. Titus var ikke jøde, i det fremgår, at Paulus ikke ville omskære ham i Galaterne 2-3. Ifølge kirketraditionerne blev Titus ordineret til biskop på Kreta. Han døde ifølge traditionerne, da han var 95 år gammel. Titus manglende omskæring brugte Paulus som et vidnesbyrd på, at hedninge, der omvendes til kristendom, ikke behøver at overholde de jødiske forskrifter for at være en rigtig kristen. Ved senere lejlighed placeres Titus ifølge de paulinske breve i Efesos sammen med Paulus og Timotheus, hvorfra han sendes til Korinth for at indsamle en pengegave til de fattige kristne i Jerusalem. Han omtales sidste gang i 2. Timotheus kapitel 4, vers 10, hvor han opholder sig i Rom sammen med Paulus, der så er i fangenskab. Titusbrevets motiv handler om, at Paulus forklarer Titus, hvordan han indsætter de ældste, og advarer ham om de ovenskårne. Han opgav nogle krav om, hvordan de ældste skal være. En ældste skal have en kone, og hans børn skal være troende, og de skal lyste deres far. En ældste skal være gæstfri og fuld af kærlighed. Og han skal være stærk i tro. De ældre kvinder skal være ærbare, og de skal lyste deres mænd, men de skal også være et godt forbillede for de unge kvinder. De ældre mænd skal være ædruelige, agtværdige, besindige, sunde i troen, kærligheden og udholdenhed. Og det er så nogle af de krav, som de ældste skal opfylde. Lavet af